Hvad så altså, Mr. Viggo her med en Rocket League video. I dag, der skal vi spille mod Jules, eller jeg skal spille imod Jules. Og Jules, han er rimelig høj level. Rolig nu. Jeg har ikke spillet lang tid, så nu får du lov til at se, hvad det foregår. Altså, jeg kan ikke love noget på forhånd, udover at du får røv. Ja. Og hvis jeg ikke får røv, så tager jeg kraften med en ord igen i mig, og så må jeg så bide støvet over, at du har vundet. Ja, men skulle vi da ikke bare begynde? Du klikker bare på start. 3, 2, 1, kør. Hvor er det nu, man gør? Oh. Men jeg har lige lavet et match. Hvor er det nu, man gør så? Play online, create private match, tror jeg det er. Create private match. Create match. Sådan der. Okay. Så vi går bare i gang. Jeg ved ikke, om jeg kommer med ind der. Jo, fordi... Jo, jeg kommer der. Jo, jeg kommer ind nu. Fedt. Ja, okay, det gør jeg også. Orange. Nu skal jeg lige ind først. Sådan der. Sådan der. Det kører. Held og lykke. Jo, tak. Og du er ved 2-1, og jeg er engang pro. Hvad skal der lige ske for det? Nej, lort. Og har du købt den nye DLC-pack? Ikke den nyeste. Nå, ja okay. Det er lang tid siden, jeg har spillet der, DLC-pack hele tiden. Nej. Kom nu, no. Nej, jeg har ikke noget turbo. Lort. Jo, så. Første mål. Nej. Hvad er det her? Kom igen, mand. Jeg skal nok... rolig. Jeg skal lige vente mig til at spille det her igen. Ja, det siger de alle sammen. Nej, kom den nu. er faktisk inden, den der, hvis jeg ikke kommer sammen nu. Nej! Ja! No! Hvor er det grimt at se på det der. Nej. Jo. Sådan nu, sådan ind. Nej! Ja, kom nu ind. Kom nu. Ind. Sådan der. Nej, kom. Bolden, det skal bare væk herfra. Ja, nej. Ja, tak. Stille og roligt. Nej. Den er Nej, kan du. Nej. Kun 1-0. Ej, det går nok. Der er stadigvæk 3 minutter og 47 sekunder tilbage. Det går. Ej, det er kun begynderheld. Ja, ikke der begynderheld over det her, du. Nej, kom nu. Ja. Smadrede bare ind i mig. Slap af. Kom nu væk med bolden. Jeg fik epic save. Nå nej, jeg fik bare save. Kom nu. Og så igen, så skal man lige rette nu. Det kan jeg ikke nå, nej. Så er det nu. Så er det første mål fra mig. Nej. Jo. 1-1. Sådan der jo. Hvor det tjener. Hvor er det smukt at se på. Ej, det er fucking dumt, mand. Du stopper lige henover. Ja. 1-0. Nej, 1-1. Det er det så. Sådan der. Ja. Nej, den skal væk herfra. Op. Nej. No! Nej. Det var kun fordi jeg ikke ramte den. Prøv at se det her lækkert spil. Yes, sådan der. Jeg gjorde det. Nej, hvor er det dårligt det der. Hud. Det var kun fordi du var heldig. Bare vent. Der er ikke der med held over det her, du. Og så der. Nej! Det var meget flot, det må jeg sige. Nej, kom nu. Forkert vej, kom nu. Nej. Kom nu, turbo. Nej, hvad sker der? Du får røv, mand. Nej. Ej, det er godt, fordi du er heldig. Bare vent og se. Så er du klar? Sådan der, så er der mål. Bare vent og se. Ja. 3-2. 1 til mål, og så står vi lige. Nej, 3-2, kom nu. Det her, det kan vi gøre bedre. Værsgo at tage imod den der. Jo, tak. Nej! Du skal bare væk, skal du.
Ja, turbo, kom nu. Og så ret den ud, nej, hvad? Ja, tak. Var det grimt at se på det der? Kom nu. No, ja, nu er den der. Nu er den der. Nej, jeg skal lige efter noget her i gang, man. Nå, det er dumt, man. Sådan der. Prøv lige at se det der. Og så når du lige er mistet, hvor er det smukt at se på? Nej, det er ikke smukt, det er dumt. 3-3, sådan skal det være. Ja, tak. Du fortjener ikke den her sejr, hvis det er. Jo. Det gør jeg skam. Nej, overhovedet ikke. Ja, den er væk. Ja, desværre. Der er ikke noget der. Oppa! Kan vi lige en anden vej igen? Kom nu. Og jeg har ikke engang. Nå. Det gik meget godt, synes du ikke? Hvis du selv skulle sige det. Det gik fantastisk. Bicycle head. Ja, selvfølgelig. Nej, kom nu væk. Ikke den, nej. Så! Kom nu væk, kom nu. Ret den nu, kom nu. Sådan der, du. Nej. Prøv at se der, man. Jeg når ikke at rette mig ud, efter du lige når smadret ind i mig. Det var meningen. Nej. Hvor er det smukt. Nej, jeg når lige at ramme den til sidst. Nej. Væk med dig. Nej. Tag den ind over sådan der. Yes, sådan der stille og roligt ind over. Og det der mål, det får du ikke, nej. Og det skal jeg sige, det hvorfor. Og fordi jeg gør lige sådan her. Up. Ja, okay, det var ikke så gennemtænkt. Det havde set bedre ud ind i mit hoved. Hvad var det for noget? Hvad var det for noget? Nej, hvordan kunne det være? Hvad var det for et skud? Nej, prøv lige sidste rammer af den en gang. Det havde set bedre ud ind i mit hoved. Hvad var det for et skud? Hvor er det smukt. Nørd. Ja. Ja, den er væk en gang. Sådan væk med dig. Over til dig. Rundt til mål. Bakke ind mod mål. Og... flyv! Ja, nej, kom nu. Ej, du fører med 2 mål. Var det grimt at se på? Nej. Ja, kom nu. Nej. Yeah! Sådan der. 5-4. Hvor er det Det dumt, er mand. Det er en tæt kamp, kan du se. Hvor er det dumt, mand. Hvor er det godt. Sådan skal det være. Nej, det skal ikke være sådan der. Jo tak, det kan vi godt lide. Kører lige over til den der gang. Kører tilbage rundt. Drifter lidt. Yes. Venter på Spanien, han kommer hen af. Wow. Væk med dig! Der, kom nu. Skår. Kom nu. Godt lav den smart. Kom nu. Ja, nu er den der. Nej. Vinder smart. Sådan der, eller hvad? Nej. Kom nu. Nej, no. Sådan der, eller hvad? No. Nej. Nej, prøv lige at se. Woo! Ej. Er det din tur? Kom så. Kom nu. Hvad laver du? Ja, kom nu. Turbo, godt, Lani, kom nu. Ja, no. Ja, what a save. Nej. Kom nu. Ej, du skal ikke få lov til at score til mål, så bliver jeg sur. Kom nu, brug nu turbo. Godt, lad det. Nej. Prøv at se, og jeg kommer bag ved alt, hvad jeg kan, men så når jeg det ikke. Nej, så hopper jeg også ind i stolpen. Nej. Så nu er det nu. Nej, kom nu. Hvad? Jeg kunne have skruet der. Og du skruer ikke igen. Det går ikke, nej. Fjern. Nej. Dybt seriøst. Nej. Skruer jeg lige selvmål? Ja, det gjorde. Nej. What? Nej. 4-8. Eller 8-4. Allerede. Yeah. Ej. Nej. Okay, du når ikke at score ind de sidste 10 sekunder. Det vil jeg gerne ved med dig om. Fordi jeg gør det sådan her. Ja, tak. Og så når jeg lige at score. Og så... Nej, okay. Nej! Mr. Viggo, hvordan føles det? Det føles virkelig nederen.
Nå, men det var vel alt for denne her video, og vi fik et stort nederlag. Men mange tak fordi I så med, og hvis I kunne lide videoen, og I kunne lide at høre på mig og Jules råbe af hinanden, så husk at smide et like. Og hvis I kunne lide videoen, så må I selvfølgelig også gerne smide et dislike. Og hvis I kan lide min video, så er I mere end velkommen til at abonnere til min kanal og dele dem. Og et link til Jules kanal vil være nede i videobeskrivelsen, så gå ind og tjek ham ud. Han er sgu også altid støvet. Men når han vinder over ind i Rocket League, så kan man sgu ikke lide ham. Du skal bare ind i træning, mand. Kom nu ind i kampen. Jeg vinder stort. Det er jo professionelt, okay. Altså, jeg spiller lort, hvad så sige. Ja, bare for at nedgøre det lidt mere. Ja, men det var så alt for den her video. Mange tak for det så meget sammen. Vi ses næste gang. Nå.